Alle celler har en cellemembran, som adskiller cellens indre fra dens omgivelser. Cellemembranen er med til at begrænse, hvilke stoffer, der kan komme ind i cellen, både den ene og den anden vej. Som en mosaik er cellemembranen også sammensat af forskellige dele. Cellemembranen har to lag af særlige fedtstoffer kaldt fosfolipider. Fosfolipider har forskellige egenskaber ved hoveddelen og ved halen. Hoveddelen er hydrofil og elsker vand, hvor halen er hydrofob, der gør, at den skubber vandet væk. Disse to egenskaber betyder, at der kan dannes et mellemlag, hvor der er vand på begge ydersider, men ikke imellem fosfolipiderne, da halerne tiltrækker hinanden, ligesom magneter, og skubber alt vand væk. Cellemembranen er flydende og ikke stiv, da fosfolipiderne har evnen til at bevæge sig i en bølgelignende fleksibel bevægelse. Det er lidt samme princip, som hvis man hælder olie i vand, så vil olien danne et fleksibelt lag ovenpå vandet. Tilsammen danner fosfolipiderne cellemembranen. Cellemembranen består også af proteiner, der regulerer, hvilke stoffer og molekyler, der kan komme ind og ud af cellemembranen, samt starter eller stopper processer inde i cellen. Receptorproteiner genkender molekyler, det vil sige, at der fx kan komme kulhydrater på ydersiden og binde sig fast til proteinet, og den respons formidles til indersiden. Dette kunne være insulin, men det kunne også være medicin, der påvirker cellen. Cellemembranen består også af kolesterol. Mængden af kolesterol er med til at afgøre, hvor stabil cellemembranens struktur er. Molekyler passerer cellemembranen gennem proteinkanaler, der er indlagret i cellemembranen, enten fra det ekstracellulære område og ind i cellen, eller fra det intracellulære område og ud af cellen. Kanalerne er specifikke, så der er én kanal til hvert molekyle, og cellen kan regulere, om den vil lukke eller åbne for passagen af et specifikt molekyle, afhængig af koncentrationen inde i cellen. Der er forskel på, hvilke molekyler, der kan komme igennem cellemembranen, og hvilke molekyler, der kræver en særlig adgang for at kunne passere igennem. Større molekyler, eksempelvis sukkermolekylen glukose, eller et ladet molekyle som natrium eller kloridioner, er afhængige af en aktiv transport, der kan føre dem igennem. Denne proces kræver energi i form af ATP. Små uladede molekyler som f.eks. ilt og CO2 kan vandre direkte igennem cellemembranen. De vil altid prøve at udligne koncentrationen på hver side af membranen. Denne proces kaldes for simpel diffusion. Diffusion er en passiv proces, der ikke kræver energi. Som vi kan se, så er der flere af de hvide iltmolekyler uden for cellen, og de diffunderer derfor ind i cellen, hvor de bliver forbrændt i mitokondriet og omdannes til de blå CO2-molekyler. Koncentrationen af CO2 bliver højere inde i cellen, så CO2'en diffunderer ud af cellen, hvor det hele tiden transporteres væk af blodet, og derfor er koncentrationen af CO2 altid størst inde i cellen, og koncentrationen af ilt er altid størst uden for cellen. Større molekyler kan transporteres via en faciliteret diffusion eller formidlet transport, der foregår igennem transportproteiner. Denne proces kræver stadig ingen energi, da den igen er afhængig af stofkoncentrationen. Osmose er vands diffusion gennem en membran. Vandmolekyler kan bevæge sig gennem membranen for at udligne koncentrationer af vandmolekyler på begge sider af membranen. Hvis der nu er en højere stofkoncentration af salte inde i cellen end udenfor, så vil vandkoncentrationen være mindre inde i cellen, og vandet vil diffundere ind i cellen for at udligne vandkoncentrationen. Natriumkaliumpumpen er et lille stykke protein, der går tværs gennem cellemembranen. Der sidder millioner af disse pumper i hver eneste af kroppens celler. De pumper natriumioner ud af cellerne og kaliumioner ind og opretholder membranpotentialet over cellemembranen, der er livsvigtigt for alle funktioner i cellen. Natrium-kaliumpumpen står for en stor del af menneskets energiforbrug.